Sydkorea er et fantastisk land. Der er så meget at opleve i hovedstaden fra de historiske perioder med kongerne, den gode mad, naturen og det moderne liv. Men landet byder på så mange andre oplevelser, hvis du rejser lidt væk fra Seoul for at opleve andre byer, som jeg også vil anbefale dig at se. Hej alle sammen og velkommen til min YouTube-kanal Marias Rejsetips. I denne video vil du få en masse inspiration til, hvad du kan opleve, hvis du skal til Sydkorea. Blandt andet vil jeg fortælle dig om Seoul, Sydkoreas hovedstad, en historisk by, som hedder Gyeongju, med en masse forskellige bygninger, som også er en del af UNESCO's kulturarv. Og så en by i syd, der hedder Busan, med et spændende og farverigt område, en kulturlandsby og et fiskemarked, som sælger alle former for fisk og dyr, som jeg aldrig har set før. Kan du for eksempelvis gætte, hvad denne her fætter hedder? Det fortæller jeg dig senere. Men bare så du ved det, så kommer jeg ikke til at gennemgå byerne fuldstændigt, for så vil denne her video blive alt for lang. Hvis du er interesseret i at vide mere om byerne, så har jeg lavet separate videoer med flere informationer og rejsetips. Lad os begynde med Seoul. Personligt synes jeg, at Changdeongeung-paladset er et af de steder, som man bare må se. Paladset har også været på UNESCO's verdensarvsliste siden 1997. Og det bliver i dag betragtet som det mest bevarede palads fra Joseon-perioden. Vi var også virkelig glade for at se Bukchon Hanok-landsbyen. Det er en gammel landsby med over 900 traditionelle huse, som er ret specielt på grund af arkitekturen. Det er et spændende område, og det er helt klart noget, man skal se i Seoul. I dag er Seoul en god blanding af gamle huse sammen med moderne nybyggeri. Hvis du virkelig vil lære det gamle Seoul at kende, så vil jeg helt klart anbefale, at du tager en vandretur på Seoul-muren. For det første er det gratis, men du kan også se denne smukke udsigt over Seoul. I min video omkring Seoul, så giver der flere vigtige informationer, du skal bruge for at kunne gå på muren. Jeg kan ikke snakke om hovedstaden uden også at snakke om mad og shopping. Og på den berømte gade Myeongdong kan du kombinere de to ting. For der er en masse forskellige boder, som sælger virkelig god og lokal mad. Der er faktisk fristelser over det hele, og det er virkelig et godt sted at smage en masse forskelligt. Ja, der er faktisk så mange lækkerier, at det kan være svært at vælge, hvad du vil spise. Men samtidig med, at du kan forkæle din smagssans, så kan du også shoppe, da gaden er fyldt med forskellige butikker. Det er ligesom en win-win-situation. Nu hvor jeg er inde på mad, så vil jeg også fortælle dig, at én ting, du med sikkerhed skal smage, for at kunne sige, at du rigtig har været i Sydkorea, er landets berømte ret, bibimbap. Denne ret består af ris og forskellige slags grøntsager, æg og oksekød. Dertil er der en rød paste. Men den kommer også i andre versioner end med oksekød. For eksempel blæksprutte eller fisk. Jeg smagte både den traditionelle udgave og andre versioner, og jeg var vild med alle slags. De skuffede absolut ikke. Lad os gå videre til byen Gyeongju, som i gamle dage var hovedstaden i Silla-kongeriget. Hvis du tager til byen fra Seoul, så kan du tage bussen, toget eller begge dele. Vi tog bussen, det tog 4 timer og var virkelig en behagelig tur. Når du ankommer, så ligner byen en hvilken som helst anden by i Sydkorea fra den moderne tid. Men Gyeongju rummer mange forskellige skatte fra fortiden, lige fra gamle paladser, ting du kan se på museet og nogle helt specielle grave. Så hvis du vil lære den koreanske fortid at kende, så er du kommet til det rigtige sted. Jeg vil anbefale dig at være i byen i et par dage. Vi så også Bulguksa-paladset for 528, som i dag har en masse skatte og levn og en del af UNESCO's verdensarv. De royale grave bliver man også nødt til at se, da de i den grad adskiller sig fra hvad vi kender til. Der er over 20 store og små gravsteder i en berømt park, og det koster under 15 kroner at se dem. De store grave er også fra Silla-perioden, hvor konger og andre højtstående bliver begravet på denne måde. I Gyeongju ligger også Nationalmuseet, som virkelig rummer mange historiske levn. Museet indeholder en masse historiske og kulturelle skatte fra Silla-perioden, og du kan se det hele gratis. Museet har altid 3 permanente udstillinger, deriblandt en kunstudstilling fra Silla-perioden. Derfor kan man virkelig dykke ned i fortiden på dette museum og se mange levn fra den tid. Hvis du også gerne vil se noget natur, mens du er i Gyeongju, så kan du gå på opdagelse på bjerget Namsam. Du kan nemt komme dertil med bussen, det er gratis at vandre der, og derudover får du frisk luft og motion, samtidig med at du ser en masse historiske steder, da bjerget har en masse Buddha-udskovninger fra Silla-kongeriget.
Namsam er også på UNESCO's verdenskulturarv. Blandt andet fordi den indeholder 13 royale grave, 130 stenbuddhaer og så meget mere. Busan er den sidste by, som jeg fortalte om. Den er også virkelig interessant og anderledes. Jagalchi-fiskemarkedet var noget af en oplevelse, hvor man kunne se en masse forskellige skabninger fra havet. Blandt andet blæksprutter, hummer, østers, krabber og ja, så denne her fætter. Den hedder en penisorm. Så ved du det. Udover at se og købe en masse fisk på markedet, så kan man også få lækre fiskeretter. Et andet godt sted at spise er Gucci-markedet. Der var virkelig også rigtig god mad, så meget at jeg havde faktisk svært ved at beslutte mig for, hvad jeg ville spise. Busan er derfor et madparadis, men derudover så byder byen også på et spændende farverigt område, som hedder Busan Gamcheon Culture Village på engelsk. Altså Busan Gamcheon Kultur Landsby. Dette område er blevet renoveret og i dag fyldt med kunst, både udenfor på de mange mure og indenfor, hvor der er masser af forskellige kunstgallerier. Derfor er dette område også et af de mest populære områder i hele byen. Og vi synes, det var interessant at gå på opdagelse i de mange kunstværker og udtryk. Så dette var en kort, eller så kort som det nu kunne blive, video, der fortalte dig, hvorfor jeg synes Seoul, Gyeongju og Busan er byer, som du burde tage til, hvis du skal til Sydkorea. Som jeg sagde tidligere, så har jeg lavet mere detaljerede videoer fra hvert sted, hvor jeg kommer med endnu flere rejsetips. Jeg håber, du kunne lide denne her video. Du er velkommen til at følge mig eller give den et like. Du er også velkommen til at skrive et spørgsmål, og jeg vender tilbage. Uanset hvad, tak fordi du kiggede med. Hej hej.